Jens Møller, vi sidder her nu på Dybbøl, og det er jo ikke sådan en, jo det er en hvilken som helst dag, vi sidder her, men vi sidder her i kraft af, at der sker jo nogle ting her på Dybbøl fremadrettet. Kan du fortælle lidt om det? Ja, jeg tog initiativ til, som formand for Dybbøl Mølles bestyrelse, tog initiativ til den 10. maj 2011, hvor det første møde var inviteret. Begge mindretal, både nord og syd fra grænsen, Sønderborg Kaserne, Sønderborg Kommune og Museum Sønderjylland og Historiecenter, til det første møde, fordi vi gerne vil markere slaget på Dybbøl og sikre os, at det ikke blev Tivoli. Ja. Lad os lige høre lidt Tivoli her. Altså, det må ikke være for poppet, det er det, du reelt siger. Ja, det må ikke være for poppet. Det er i respekt for de mange, der mister liv og lemmer her og Dybbøl i 1864, der skal vi markere det på en ordentlig og en værdig måde, og det betyder utrolig meget for bestyrelsen i Dybbøl Mølle. Ja, for nu siger du bestyrelsen. Du må lige fortælle, hvad er din mission her? Hvad er det, du er ansat til her på Dybbøl? Ja, jeg er ansat af udpeget af Museum Sønderjyllands bestyrelse, som igen er udpeget fra regionsrådet til. Men der er jeg udpeget til bestyrelsen her, og så har man fundet mig værdig til at være formand for bestyrelsen. Og det er jeg utrolig glad for, fordi jeg brænder for det her område, og i særdeleshed for den historie, der ligger her. Nu til daglig, der bor du jo i Tønder, som vi siger her i Sønderjylland. Har du nogle specielle relationer til det her område, eller er det sådan, at du er bare i situationstegn, er noget, du går vældigt op i? Jamen, det er tilbage fra dengang jeg kom i amtsrådet. Der blev jeg udpeget til bestyrelsen på Dybbøl Mølle, og det fængede jo simpelthen. Og siden da har jeg siddet i den bestyrelse, så er jeg taget turen med, og jeg har sidst, da jeg blev formand, der stoppede jeg et mislykket restaureringsarbejde, det fik jeg mange klø for, og man kunne ikke lade en stå sådan, men vi kunne ikke ødelægge bevisbyrden, hvis vi skulle i retten. Kan du lige kort orientere om, hvad var det i grunden, der skete dengang, hvis de seerne ikke lige kan huske det? Jamen det var, at Dybbøl Mølle, man havde fået penge fra A.P. Møllefonden, og man havde lavet et restaureringsarbejde, som ikke var vellykket. Og vi kunne ikke, som ny bestyrelse, kunne vi ikke se, hvem det var, hvor fejlen lå, så vi lavede en sag mod bygmester, arkitekt, og leverandør af materialer. Og ingen af dem ville indgå noget forlig med os, eller noget som helst, der ville ikke høre tale om, de har ingen fejl. Men vi fik bevisbyrden op at stå med vores advokat, og så lige før vi skulle i retten, så ville man godt indgå et forlig, og det var faktisk det, vi gerne ville også. Fordi så kunne vi komme i gang med at restaurere selve møllen, og den trængte i allerhøjeste grad. Altså, jeg tror, de fleste ser kan måske godt, når du nævner det, huske, at den skal simpelthen så forfærdelig alle steder. Ja, den skal, og pusset, det sprang af og sådan noget. Og da vi så havde indgået det forlig med de tre aktører der, og at vi skulle bære den fjerde del, fordi vi skulle have nyt omgang, så man kunne gå rundt op ved vingerne, jamen, så kom det et brev fra herr Møller og Esplanaden i København til Møller i Løbenkloster med henvisning til, at der var 5,5 millioner til restaureringen af stuehuset ved Dybbøl Mølle. Og det er det, vi sidder i nu. Et nyrestaureret stuehus, som er helt unikt. Det kan vi kun bekræfte. Det er et meget, meget smukt sted, vi sidder i her. Men Jens, når vi nu taler om fremtiden og de aktiviteter, der skal ske her nu, vedrørende 1864, kan du fortælle seerne lidt om, hvad er det, man kan vente af den kommende tid? Ja, vi har jo i første omgang, lader vi danne den gruppe, den sønderjyske gruppe, så blev der dannet en gruppe, en national gruppe, i efteråret 2011. Og det var, jeg kan lige nævne, det Kongelige Bibliotek, Statens Forsvarshistoriske Museum, Rigsarkivet, Nationalmuseet og det Nationale Historiske Museum for Frederiksborg Slot og Museum Sønderjylland. Og de vil gerne gå ud og fortælle baggrunden for den politiske baggrund og den forsvarsmæssige baggrund for krigen 1864 med foredrag og sådan noget over hele Danmark. Og det er vi jo rigtig glade for, at man tager teten og fortæller det.
Og vi vil gerne sikre i den sønderjyske, at det foregår på en højst og en pæn og mindeværdig måde med respekt for, hvad der var sket her. Og så dannede vi senere en dybel forum i regionen, fordi regionen Syddanmark fandt ud af, at man kunne afse nogle penge til det her, og vi lavede også et sekretariat i regionen, som hen sidder i Vejle, men samtidig også er på Dybbøl. Og de koordinerer vores sekretariat, de ting her, hvad der skal ske i 2014. Jens, nu siger du regionsrådet. Det er jo noget, der kan vi sige, fysisk ligger et stykke herfra. Men man er vel klar over, at de her med Dybbøl, det er virkelig noget, selvom der er sparetid og så videre, vi hører så meget om, så er det vel noget, hvor det ikke er problemer med at få nogle midler til, forhåbentlig. Nej, jeg synes, at regionsrådet har en stor, stor forståelse for, at det, der skete på Dybbøl i 1864, det er ikke kun lokale, det har nationale betydning, både nord og syd for grænsen. Og Danmark blev jo næsten, vi mistede en tredjedel af landet til Tyskland, og det betød jo også, at vi i 56 år, hvor der var det tyske herredømme her, indtil vi i 1920 kunne stemme os hjem igen. Så det har så stor en betydning for regionsrådet, at man, hvis man har, det har ikke været et problem med at finde de midler til det her, fordi vi gerne vil fortælle hele Danmark, at der lå så stor en historie herinde. Hvad er det, der gør, at det er dit hjertensbarn? For det er det vel, det her, det historiske. Er det, har du forfædre og så videre, der har en historie i det her? Eller hvad er det, der gør, at du pludselig, eller ikke pludselig, men igennem flere år, har vist en kæmpe interesse for det her område med Dybbøl? Jamen, det er nok, at det har så stor betydning for hele landet. Men vi skal frem til 1. verdenskrig. 1864 kan jeg ikke sige, om jeg er i familie, men 1. verdenskrig har jeg en farfar, som også hed Jens Møller, som deltog i hele krigen og kom hjem til en forsømt gård og et par børn, der havde mistet deres mor i løbet af 1. verdenskrig og en bror. Så han, jeg har stor respekt for dem, der har været igennem sådan noget, og at de kan genopbygge en tilværelse bagefter. Nu ligger det på modsat side, når vi kører lidt længere vestpå her af vejen, så ligger det 1864-museet. Hvor tæt er I forbundne kar? Jamen, vi er meget tæt forbundne kar, for vi fortæller den samme historie. På Dybbøl Mølle, der har vi de originale genstande, og det vil jeg gerne vise også. Men på historiecenteret har man nok flere friheder til at fortælle historien, og vi går jo ikke i træsko, som man gjorde dengang. Vi benytter os af de midler, vi har i dag, med iPhone og ting og sager, så vi kan fortælle den historie, så vi kan fange ungdommen i dag. Fordi vi skal huske, at den historie her vil vi gerne formidle, men vi vil ikke formidle den til andre gråhårede, ligesom mig. Vi vil gerne formidle den til næste generation, så de kan bære historien videre. Når vi nu taler om økonomi her, for det koster jo nogle midler, det kan vi lige så godt erkende, og du snakker om fonde, AP Møller-fonden osv., så er det vel ikke kun regionen som sådan, der må ofre noget, fordi det er vel nationen som sådan, der bør bøde for de her ting. Er det ikke det efter din mening? Jo, jeg har jo kæmpet en lang sej kamp for at forsøge på Dybbøl Mølle på finansloven. Men det er ikke lykkedes på nogen måde. Jeg kan sige, når vi snakker økonomi her, Sønderborg Kommune, de betaler til driften af Dybbøl Mølle 137.902 kroner. Resten, det tjener vi selv ved entré og aktiviteter op. De betaler lidt mere til Historiecenter Dybbøl Bank over på den anden side, der betaler de 240.000, tror jeg det er. Og resten tjener vi selv. Og plus, at vi får på Historiecenter får vi videnpædagogiske penge, fordi vi er et center, et videnscenter. Hvad begrundes, når du kæmpet for at få det her på finansloven, Dybbøl Mølle, der jo er et kæmpe nationalt mindesmærke? Hvad begrunder man det med? Har du fået nogen begrundelse af det hele taget? Ja, jeg har fået den begrundelse, at det kunne man ikke finde midler til, men man kunne godt finde midler til. Det var på det tidspunkt, hvor man fandt midler til de vestindiske øer, og vi fandt midler, regeringen fandt midler til nogle mindesmærker i Afrika.
Og så var det sprang op som en trold af en æske, hvor vi kommer jo altså flere gange og har større chance for at tage forbi Dybbel, og vi kan ikke lade Dybbel området og Dybbel mølle forfalde på bekostning af andre steder, hvor ingen mennesker kommer. Og jeg kan fortælle, at sidste år havde vi på Historisk Center over 54.000 gæster, og det er i hovedsageligt massevis af skoleelever, og vi får derovre, som blev kørt igennem og får historien fyldt på. Jens Møller, fornemmer du, at den yngre generation, der ikke har oplevet de her ting, og måske heller ikke deres forældre har oplevet noget, at det der med historieinteressen er ved at gå fløjten for de unge mennesker, eller er det faktisk ved at vende tilbage? Jamen, jeg tror, det vender tilbage. Jeg tror, vi med de midler, vi har i dag, altså de hjælpemidler, vi har i dag, så kan vi godt fænge dem, og vi kan godt fortælle dem en god historie, så det virkelig hænger ved, så vi gør dem interesseret. Jeg tror ikke, at den er mindre, end den tidligere har været i min generation. Vi er nogle enkelte, som dvæger ved det, men det er rart at kende sin historie for at se fremadrettet, og det er vigtigt for mig, at vi kender historien, men kan se fremad. Nu skulle vi have været ude i dag. Vi skulle have siddet ude på en bænk, men du meddelte, at den var godt og grundigt fugtig. Og det må vi så erkende, at vi sidder herinde i de hyggelige lokaler. Du har jo en hel masse på hjertet, også med de fremtidige aktiviteter, som vi var lige inde på i starten. Hvad er det specielt, der skal ske nu? Jamen, nu nærmer vi os slutningen af 2013. Og i slutningen af 2013, så begynder vi at udgive fra Museum Sønderjylland deres årbog. Den knytter sig også og fortæller historien omkring 1864. Og så var det i grunden meningen, vi tænkte først på i det allerførste udkast, at vi skulle markere Sankelmark Marsen nede fra Flensborg her, den 6. februar. Den 22. februar, der er det Bøffelkoppelhus og grænsenedlæggelse. Og vi når frem til den 18. april, som bliver hovedarrangementet på Dybbel. Og vi når videre fremad til august, hvor vi får Røde Korsdagen af den 22. august, og hvor vi slutter af med Wienerfreden den 30. oktober. Men så er det jo mange, der har budt ind til sekretariatet med, at de vil gerne lave det og det arrangement. For eksempel 1. og 2. april 1864, der brændte Sønderborg, og det kunne man jo godt forestille sig, at det vil man godt vise eller markere på en eller anden måde. Og sådan er der mange gode initiativer, som vil fortælle historie på den ene eller anden måde. Nu siger du, hovedarrangementet, det er den 18. Næste år. Hvad er det noget specielt noget med det kongehus og så videre, der besøger Dybbel, eller hvad sker der der? Jamen, der sker det sædvanlige, som vi plejer. Der bliver en hundevagt. En hundevagt ude i skanserne klokken 5 om morgenen, hvor man kan opleve, hvordan natten gryer og bliver til dag. Så er den klokken 10, der er det grænsenedlæggelse, som så vanligt op, og det har tidligere været, og er stadigvæk Sønderborg Kaserne, som er den forlængede arm fra Forsvarsministeriet, som sørger for det. Og det foregår ligesom det plejer. Og der er også gudstjeneste i Mariekirken, som det plejer, bare på et andet tidspunkt. Normalt er det kl. 19, men det bliver et andet tidspunkt i år. Og der kommer biskoppen fra Haderslev, som skal prædike, og biskoppen fra Slesvig, som skal prædike. Vi prøver hele tiden at veje begge dele, så det ikke er overflod af det ene som det andet. Der var flere interesser. Og der er inviteret gæster. Hendes Majestæt har med fornøjelse sagt ja tak til at velkommen, og det glæder os utrolig meget. Og statsministeren kommer også, og vi har invitationer i Tyskland og i Østrig, og på ambassadørniveau er der inviteret Island, Norge, Sverige og Finland, fordi der deltog frivillige fra de lande i krigen på den danske side i 1864. Så de ligger også, nogle af dem, her på Dybbel. Når vi nu skal, nu nævnte du selv kasernen i Sønderborg, det er jo også noget, der er tæt forbundet med hele historien her.
Hvordan har du oplevet, jeg ved godt, det er et helt andet spørgsmål, men jeg kan ikke lade være mig lige at spørge dig om, hvordan har du oplevet udviklingen der, fordi man har jo ofte set fra sergeantskolen, hvor de er kommet her på Dybbøl. Jamen, dem kommer vi da til at savne. Absolut. De har gjort et flot og forbilledligt arbejde på Dybbøl med at markere den 18. april hvert år. Med at marchere ned for byen herop og grænsenedlæggelse og har sørget for talere til i forbindelse med grænsenedlæggelse. Så dem kommer vi til at savne, det er ingen tvivl. Men når tingene er sådan, at det flytter til Varde, så må vi ind og se på, hvilke muligheder er der så. Og det vil vi så sammen med Sønderborg Kaserne. Og de kan fortsat, uanset om det ligger i Varde, så kan de jo marchere ned fra byen heroppe alligevel. Det kan de da, men det tror jeg nu næppe det bliver, men så må vi finde en anden løsning på det. Selvfølgelig skal vi have dansk forsvar på Dybbøl den dag. Hvad så? Nu siger du, at kongehuset bliver repræsenteret den 18. april. Og derudover så kommer der en hel masse andre prominente personer. Du nævnte også fra Tyskland. Der har jo været i offentligheden, i medierne har der været en diskussion om det der, hvor meget tyskerne skal være med til sådan et arrangement. Hvordan ser bestyrelsen på det her? Har I drøftet sådan nogle ting? Ja, det har vi helt klart et forhold til. Vi har ingen problem med at se tyske soldater på Dybbøl. De har måttet slås imod hinanden i 1864, og der blev der brugt våben. Men lad os nu finde sammen om, og så se fremad. Og det skal Dybbøl, og markeringen af 150 år i allerhøjeste grad, bruges til. Vi skal se fremad. Vi skal også, der blev lagt en masse arrangementer, hvor unge mennesker blev bedt om at finde sammen og løsne opgaver i fællesskab fra begge sider af grænsen. Vi kan ikke blive ved med at hænge i den historie. Vi skal kende den, og vi skal vide den, men vi skal bruge den som afsat i at komme videre i tilværelsen. Altså, vi skal lære af den. Simpelthen. Det lyder godt, Jens. Der sker noget her, i hvert fald på Dybbøl, og du har lovet os, at du vil også vise os lidt rundt, når du har fortalt lidt mere om. Har du nogle flere aktiviteter, som du godt vil pointere her? Ja, det har jeg, fordi den 22. august, der er det Dybbøl-dag. Ej, sludder, hvad? Røde Kors-dag. Ja. Og Røde Kors, det første sted i hele verden, hvor Røde Kors var repræsenteret med det hvide armbånd med Røde Kors på, det var på Dybbøl. Og det var også på Dybbøl, at Dunant, som startede Røde Kors i 1863, sendte Van der Velde og Louis Apia op. De blev sendt herop, fordi de skulle jagte krigens gru, og de skulle begge to være på, den ene på den, Louis Apia skulle være på den preussiske side bag fronten, og Van der Velde skulle være på den danske side bag fronten. De skulle jagte krigens gru, hvordan man behandlede krigsfanger, hvordan man behandlede de sårede. Fordi der skulle de tage hjem og så skrive en beretning om det, som kunne bruges i at... Det var bare det, at Van der Velde, han kunne ikke tåle at se blod, men, og det var det var der uhyggeligt meget af i de slag, der blev udkæmpet af. Men de tog så bagefter, tilbage i maj-juni måned til Genève, hvor de udarbejdede en rapport, og den dannede baggrund, og den blev kaldt den første Genève-konvention. Og den blev underskrevet af 12 lande den 22. august 1864, der er blandt Preussen og Danmark og 10 andre lande, hvordan man behandlede krigsfanger i krigsområder. Og den gælder stadigvæk ude i verden. Om det er Syrien eller hvor det er hen, så gælder den stadigvæk Genève-konventionen. Men den er så blevet udvidet sådan noget. Men dobsattesten for, den ligger i mulden her på Dybbøl. Og den historie vil jeg gerne samle midler til og så fortælle på Skansegården, som ligger hende imod vandet. Der kunne også fortælles historien om, hvordan civilbefolkningen de oplevede krigen 1864. Hvordan det blev skudt hen over hovedet på dem, og hvordan det har været, og hvor de måtte løbe fra, lukke dyrene ud af stallen og løbe fra gården af for at redde livet. Fornemmer du, Jens, at når I søger midler, at så er det forholdsvis nemt, når det drejer sig om Dybbøl? Nej, på ingen måde. Og det skal det heller ikke være. Vi skal have noget at fortælle en historie.
Men her ligger den historie, som er gemt og som ikke, og den skal frem i lyset, fordi det er det eneste, vi kan, og det, vi har tilsavn fra Seneva, at vi kan få al den hjælp fra International Røde Kors. Vi har tilsavn fra Louis Apias private museum og samling, at vi kan få alt, hvad vi ønsker til at udstille hernede. Og Dansk Røde Kors er sammen med os, så det er et fælles projekt, vi er gode på at samle midler til. Det var altså en nyhed af de helt store, det her, at det er Dansk Røde Kors fødested, vi sidder på nu. Nej, det er ikke kun Dansk Røde Kors, det er International Røde Kors' dåbsattest. Ja, det bliver det kun bedre af. Det gør det helt bestemt. Og det er vi stolte af, at den ligger her. Men vi skal bare have fortalt den historie, så vi også kan være med til at tiltrække turister og mange, der er interesseret i Røde Kors' historie. Det skal være sådan, at det simpelthen er et must, når man arbejder inden for Røde Kors, at man har været på Dybbøl og set Skansegården, fordi der fortæller det historien. Og det skal også være sådan i eller et aftale med Dansk Røde Kors, at når de har udsendinger, kan det på nogen af dem ude i verden stå i deres kontrakt, at de skal tilbage til Dybbøl og fortælle deres oplevelser, hvad de oplever som Røde Kors udsending, og det skal selvfølgelig fortælles på Skansegården, hvor det bliver plads til det på første sal. Hvad så, Jens, fremadrettet igen? Jeg tænker på din person. Du vil vel fortsat, utrolig gerne fortsætte med den her formandspost på Dybbøl? Jamen, det er ikke noget, jeg selv bestemmer. Det er noget, jeg skal først vælges til regionsrådet for i hele taget at have en chance for det. Altså, det er en forudsætning, at man sidder i regionsrådet for at være med i bestyrelsen? Det er en forudsætning for mig, at jeg sidder i regionsrådet for at være med i den bestyrelse. Det vil sige, at det er kun politikere, der sidder der. Du sagde tidligere, at det var også en oberst? Ja, der er ikke kun politikere, nej. Det er, jeg har den fornøjelse at have i bestyrelsen at sidde for bordenden, hvor der sidder tre tidligere borgmester for området, plus en oberst. Og det kræver sin mand at få ørenlyd i sådan en bestyrelse. Men vi har det utrolig godt, og vi har kun det samme formål, og det er dejligt. Men vi ser med forskellige vinkler på sagen. Du har fortalt noget interessant, det da vi kom ind til dig her på Dybbøl. Så fortalte du, at I havde sådan i forbindelse med renoveringen her af Dybbøl, eller huset ved Dybbøl, der fandt I et eller andet. Kan du fortælle, hvad det var? Ja, det var under restaureringsarbejde af stuehuset. Ja. Der piller man jo tag af, og man piller tømmer der. Og i det tømmer, der opdager man, og det reflekterer jo til civilbefolkningens vilkår i 1864. Der finder man en bjælke, som man sover igennem for at fjerne den. Der finder man et blyspids af en granat. Et blyspids? Den har siddet i det bjælke siden 1864. Og vi skriver 2014. Samtidig i samme bjælke er der et fragment af en granat, som er pløjet ind i bjælken. Og det synes vi jo, det understreger med al tydelighed, hvor farligt det har været her i Dybbøl. Og den historie, det passer også godt med, at vi gerne vil fortælle civilbefolkningens vilkår under en så frygtelig krig. Det var så også en nyhed, og det ser jo interessant ud. Jens, nu er det sådan, at da jeg taler om en 1864-drama, en hel aftensfilm, kan du fortælle lidt om den? Ja, det bliver Ole Bornedal er jo i gang med et kæmpe, Danmarks dyreste filmprojekt. Og det blev jo i efteråret 2014, hvor vi i primetime, altså fra kl. 20 til 21, kommer 8 afsnit af, og det er på baggrund af Tom Buk-Swientys bøger, Slagterbænken Dybbøl. Og der kommer der jo en filmatisering af den, og det forventer vi jo så utrolig meget. Vi forventer i 2015, at hele Danmark skal til Dybbøl, fordi de har fået interessen for historien. Og ud af det, så laver man også en hele aften en spillefilm. Det lyder interessant, og det er vel noget, som gør, som du selv siger, at selv måske den specielt yngre generation får lidt mere interesse for Dybbøl-området. Ja, det gør det, fordi man har jo virkelig allieret sig med nogle af Danmarks dygtigste skuespillere, som unge mennesker kender, og de får, og den historie, den går under huden med folk. Så det kan ikke andet som være med til at løfte viden omkring Dybbøl og hvad der skete.
Og det er vel sådan, at der er så mange statister, de har søgt til den der film, efter hvad jeg kan huske, så det kan være, at man kender nogle af de der statister. Ja. Er du med en af dem? Nej, det er dog ikke, men jeg tror, det bliver vanskeligt at genkende statisterne, fordi mange af dem er jo sminket til ukendelighed, som de så ud i 1864. Godt. Så har du noget om, du har noget i hånden der om Dansk Røde Kors? Ja, det første, hvor Røde Kors gik med det hvide armbånd med det sorte kors her, det var på Dybbel. Og det synes jeg da også, at det fortæller en fantastisk historie. Også det, at det ikke bare er Dansk Røde Kors, men det er altså Røde Kors generelt. Det er dåbsattesten for Røde Kors, International Røde Kors. Jens, jeg synes, vi skal rundt og se forskellige ting her på Dybbel. Du har lovet at vise os forskellige ting. Ja, det vil vi. Det gør vi så nu. Ja. Tak skal du have. Jens Møller, kan du fortælle os Bøffelkoppelhus? Hvad er det i grunden? Jamen, Bøffelkoppelhus er jo det hus, hvor det var et koldner, altså et husmandssted hed det dengang, hvor det boede en familie Fink, og der kom det to sårede soldater over fra skoven, fordi det var forfægtninger, det er jo. Og de kom over vejen og slæbte dem derover, og så blev de taget hånd om dem, og de blev hjulpet, og de kom ind, men de døde desværre. Men fægtningerne, altså kampene, de var så svære det i det område, at man kunne ikke køre til Dybbel Kirkegård med dem, man kunne ikke køre til Gråsten eller til Broeje, så man valgte at grave en grav til dem, hvor de blev svøbt i deres kapper, ud til den hovedfærdsåre, det var dengang, den vi i dag kalder Amtsvejen. Og det fik de deres gravsted midt på plænen, det smukkeste plet de havde, men de var svøbt i deres kapper, de to soldater. Og Bøffelkoppelhus, skal vi lige sige, det ligger sådan skråt lige over for Dybbelmølle? Nej, det gør det ikke. Det ligger på vejen ud til Gråsten, og det ligger nok 4-5 km herfra. Der mødes vi hvert år den 22. februar, og der er det grænsenedlæggelse derude. Men vi har lidt problemer med huset, når vi har fået det overdraget fra forsvarsbrødrene af de danske forsvarsbrødre, og de har været så venlige at give os lidt penge med også. Og så skulle vi fortælle den historie i Dybbel Mølles historie, for den har sammenhæng med det hele, alt hvad vi arbejder med. Men vi har så fået restaureret huset, sat nyt køkken ind og nyt fyr og fået taget hånd om det. Og vi har fået en lejer, som gerne vil Bøffelkoppelhus og den historie, men hun kan tåle at bo det, fordi det er konstateret skimmelsvamp der. Og nu er problemet så, det kan vi ikke få nogen til at betale for, og det mange penge, det skal bruges, og det men hovedsageligt massevis af arbejdskraft, det skal bruges. Vi skal have gravet en ring udenom hele vejen, hvor vi skal have lagt drænrør ned, og vi skal have lagt ralder ned, sådan så det kan trække væk vandet og trække ned i haven, hvor vi laver en sivbrønd eller sådan noget. Og indvendigt skal det selvfølgelig også gulve brækkes op, og det skal laves de fornødne foranstaltninger indvendigt. Men der gør vi det, at vi prøver om at appellere til hele området her, at folk, der har nogle timer eller en dag eller to, kommer den 2. februar kl. 10, mellem 10 og 12. Der vil det være en Kurt Damgaard fra Horsens, som er forsvarsbroder, og det vil være, jeg vil være der, og så vil vi gerne skrive ned, hvem det vil give nogle timer til det. Det kan være en mand, som har en minigraver, og som kan grave med sådan en. Det kan være materialer. Jamen, vi tager imod det hele. Vi skal have det hus op og stå, så det er en værdig mindeplads og for de to faldende soldater, og vi kan få en lejer ind, som kan bo det, som ikke skal give mig det leje, men passe stedet på mindeværdig vis. Jens, for et øjeblik siden talte du også noget om frimærker i forbindelse med Dybbel. Kan du få uddybe det lidt mere? Ja, jeg har haft møde med Post Danmark, og de har været her. Og Post Danmark vil, som det første hele i deres historie, vil de udgive et par frimærker fra en krigsskueplads. Det har man af etiske grunde aldrig gjort tidligere. Så der er der også et skred i forhold til, hvad man tidligere gjort. Så der blev udgivet et par frimærker, og der blev udgivet et mini-ark, som man kan købe og samle. Og det blev meget attraktivt for samlere, efter hvad jeg har forstået ved Post Danmark. Vi forventer det blev løftet sløret, for jeg kender ikke
motiven eller noget, men bliver den 17. marts 2014. Så der sker mange, mange ting hele tiden. Der, man laver også indspillinger af musikken fra 1864 og på det tidspunkt, og laver CD og... Ja, der, man skal holde øje med, hvad der står på hjemmesiden, som hedder 3xdybbel2014.dk. Selvom mange har mistet livet her på Dybbel, så er det i hvert fald sprudende liv i din aktivitet og hele områdets aktivitet her. Og held og lykke med det. Tusind tak for det.